begyndte ikke i mit hjem. For ganske vist skete der meget musikalsk i mit hjem. Mine forældre spillede begge to. Og alle vi 7 børn, vi spillede et eller andet instrument. Jeg spillede violin, en af mine brødre spillede fløjte, og mine 2 søstre spillede klaver. Og samtidig rigtig folkemusik blev der aldrig udført hjemme. Mine søstre spillede sonater, sonatiner, Haydn, Mozart, Kuhlau og sådan noget. Og med hensyn til samsang, vi sang nemlig meget sammen, der var der en få folkeviser imellem. Det var ikke mere sådan de folkelige sange, Carl Nielsen og sådan nogle sange. Men det er ikke der, min folkemusik egentlig, min sans for folkemusik egentlig blev udviklet. Det skete senere, det skete egentlig ganske gradvist. Og jeg synes, da jeg begyndte at studere musik, det gjorde jeg på konservatoriet, så synes jeg, at jeg som komponist trængte til grunden. Hvad var grunden i musikken? Fandtes der noget basalt overhovedet i musikken? Og derfor begyndte jeg at studere, ikke bare folkemusikken, men også fremmede kulturers musik. Og så fandt jeg ud af, at der var faktisk noget basalt, og det lå i folkemusikken. Den folkemusik, jeg kendte fra hele verden, den er jo ikke intellektuel, den er emotionel. Det er følelserne, det drejer sig om. Enten det er glæde eller sorg, eller hvilken som helst følelse, så er folkemusikken et direkte udtryk for det. Jeg behøver bare at nævne et eksempel, en Nicolo Spiritual. Sådan en kan synges, og har jeg hørt sunget med sådan en inderlighed, at det er helt ufatteligt. Der fattede jeg rigtigt folkemusikkens væsen, det er inderlighed. Og den inderlighed vil jeg gerne have med i al musik. Jeg gik på Folkemusikhøjskolen i Berlin, for Berlin var det sted, hvor man fik den bedste undervisning, og kunne man også høre den bedste musik, netop den musik, der blev skrevet nu, samt også al den klassiske. Det var altså faktisk alt, hvad man ønskede. Jeg kommer ja fra Transylvanien, altså fra Karpaterne, forhenværende så Østrig-Ungarn og så Rumænien. Og jeg skulle egentlig have haft en uddannelse i Wien. Men der, hvor det foregik, det var ja faktisk ikke Wien, det var Berlin. Det var 29 til 32 var jeg så på musikhøjskole og fik altså min afgangseksamen. Og noget andet, jeg mødte en høj, blond mand med blå øjne, og jeg ved ikke, der skete et eller andet, altså hvad der egentlig skete, ved jeg ikke, og jeg ved ikke, om han kan beskrive det. I hvert fald, pludselig fik vi at vide fra hinanden, vi havde dog egentlig de samme interesse. For Wang, han tegnede også, og jeg har altid tegnet, siden jeg var ganske pige. Og så var der, hvor vi mødtes, lå en stor bog om Rembrandt. Og det satte vi os ned og kiggede i. Og vi så Rembrandt, vi så på hinanden, og vi så på Rembrandt og alt det. Vi var meget fascineret af Rembrandt. Men måske gik fascinationen også en lille smule til den blåøjede unge mand. Ja, altså i hvert fald vi blev forlovet. Da jeg var færdig med mine studier og kom hjem til Danmark fra Berlin-tiden, så kom jeg i et vist dilemma, nemlig mellem det at komponere og skrive og det rent musikvidenskabelige. Og jeg var meget på det tidspunkt interesseret i arabisk musik. Jeg begyndte at studere arabisk musik. Det var ikke så almindeligt herhjemme. Der var kun én virkelig forsker på det tidspunkt, og det var Godfred Skjerne, som virkelig var en kender af arabisk musik. Vi diskuterede meget dette fænomen, og jeg besluttede mig til før eller senere at rejse ned til de arabiske lande. Det vil sige i første omgang Egypten, Syrien og det der nu hedder Iran, altså Persien dengang, og Irak.
alle de lande, der vi studerer, hvordan musikken var der. I mellemtiden studerede jeg hjemme forskellige skrifter om det, og lærte hele makamatet at kende. Det vil sige, hele tonarts, hele det system af tonarter, der spiller en mægtig rolle som er baggrund for den arabiske musik. Og så skete der det, inden jeg kom ud at rejse og fik penge skrabet sammen, så blev jeg gift. Netop med den pige, jeg traf i Berlin fra Transylvanien, en pige fra Transylvanien, altså Magdo med Meta. Og så tænkte jeg mig netop, nu kunne vi slå 2 fluer med et smæk. Dels skulle vi altså giftes, og det skulle blive i Rumænien, fordi hos hendes forældre. Og dels kunne jeg der bruge som udgangspunkt den rumænske musik, for at finde ud af den arabiske musik indflydelse på den balkanske musik. Det var altså ikke egentlig for at studere den rumænske musik, da jeg kom til Rumænien, men egentlig udelukkende for at undersøge nærmere den arabiske musiks indflydelse på Balkanlandene. Ikke bare Rumænien, men også Bulgarien, Grækenland, Albanien og Jugoslavien. Men der skete jo det uheldige, at jeg på et vist tidspunkt blev så syg i Rumænien, at jeg lå 3-4 måneder af tyfus. Og efter den tid kunne jeg ikke rejse til Syrien og Egypten, som jeg ønskede. Men jeg måtte blive i Rumænien, og der samlede jeg så sammen med min kone folkemusik i bjergene hos hyrderne. Og kan du huske vores ture op i bjergene? Ja, det kan jeg bestemt. Nu kender jeg bjergene meget godt. Min far var jo en meget stor såkaldt kampvandrer, altså disse store ture tog han i bjergene. Jeg var ofte med og lærte en lille smule også af den rumænske bjergbefolkning at kende. Det er en ganske speciel venlig folk, for de var meget glade for, når vi kom. For det betød så meget for dem. Vi kom for deres skyld. Vi var ikke disse forfærdelige turister, der absolut skal på det allerhøjeste tine og så ned igen, og så overhovedet ikke kigge på, hvem der bor der. De bor jo der, de rumænske bjergvenner. Og de har en fantastisk stor musik, jeg ved ikke, behov eller begavelse, eller begge dele vil jeg næsten sige. Og det var jeg interesseret i. Vi tog op i bjergene, og det morsomme er jo, i landsbyer, jeg tror det samme er også her, man ved altid i en landsby, hvem det er den bedste til enten til at synge, eller til at danse, eller til at spille. Og hvor var jeg interesseret at notere det? Min bror ganske vist prøvede at lave også et stort optagelsesapparat. Det vejede 20 kilo, og det kunne vi ikke. Men så tog vi frem fra den ene til den anden landsby, og Vang forhørte sig om, hvem er den bedste, og så måtte vi altså komme ved et arbejdets ophør. Så kom vi der så ved 4:15, så var bønderne hjemme, og da de fik at vide, at det er ungdomlige, der gerne vil høre og skrive ned. Og de var mægtigt net på det. Meget net på det. Men de kunne ikke forstå, at jeg ikke stod der, altså jeg stod der og hørte, hvad Vang skrev. Og at Vang skrev, hvad de sang, og så kunne han synge det igen. Altså, det var dem fuldstændig frem. Der var ikke nogen, det var tidligere har været før, der har skrevet noget musik ned. Men Vang var der. Og vi vandrede fra den ene til den anden landsby, og de sang for os, og de spillede for os, og de dansede for os. Og de var fantastisk søde mod os. Det var det bedste af det bedste. Jeg blev klædt på, altså ja, vi blev jo gift i byen, men vi måtte love, at vi kom derop, så blev jeg iført med den rumænske bryllupsdragt, som jeg altså endnu har, og Vang har sin bryllupsskjorte, og så blev jeg sat på en hest, sådan en lille, rigtig bjerghest, og så tog de mig og kørte mig rundt i landsbyen, og viste, at jeg altså konen til den mand, der skriver musikken om. Det var meget smuk, og store oplevelser har vi der, for disse bjergbønder, dem har vi simpelthen sluttet i vores hjerte.
Jo, altså det er jo de største oplevelser, jeg havde. Og vi havde dernede, det er den mærkværdige stemning, det gav, når hyrderne drog deres hjorte op og spillede fløjte samtidig. Og det er næsten helt ubeskriveligt, lige så ubeskriveligt som musik i sig selv er. Men jeg kan huske så tydeligt, hvordan lyset ganske roligt brød frem, og så man de masser af, jeg tror 300-400 får op af skråningerne, op til højere sæter i bjergene. Det her er en ganske almindelig rumænsk hyrdestab. En hyrde oppe i bjergene, han står sådan og hviler sig, og han går over og køber sovende, støttet bare til staven på den måde. Samtidig kan den også bruges, og den har en lille fløjte i sig. Og der kan han jo kalde på fårene imens, hvis han har brug for at have fårene til sig og give dem salt. For fårene kan ikke eksistere uden at de får salt. Og så snart han råber salt, Sara, Sara, så kommer fårene strømmende til ham. Mens Vang samlede alle disse sange og danse og hvad der var i bjergbyerne og bjerglandsbyerne, så havde jeg også en opgave. Bedre sagt, jeg stillede mig en opgave. Og det var det, jeg samlede folklore, altså jeg samlede dragter, jeg samlede husgeråd, jeg samlede vævede ting, broderede ting, og frem for alt krukker. Masser af krukker, og det var på en måde fantastisk smukt, når man kommer deroppe. Men efterhånden måtte vi lægge bånd på os, for ikke at sige, nej, hvor er dette smukt. Så kunne vi være ganske sikre på, når vi sagde farvel, så kom de og forærede os den. Det var en smuk idé, men vi synes det var ikke rigtigt, at vi tog de bedste ting af dem. Og disse ting, jeg fik foræret, de samlede sig efterhånden sammen, og før vi rejste tilbage efter Vang var syg, og var rask igen og skulle tilbage til Danmark, havde vi efterhånden en kæmpe kasse med mange ting. De fleste var forærede ting, mange af dem var købt. Det altså var en samarbejde med Vang og mig på en helt speciel måde. Så kom vi, efter vi altså var færdige i Rumænien, så tog vi til mine svigerforældre allerførst for en sommerferie, og viste der, hvad vi havde. Og det viste sig, altså jeg var så enormt meget, at man ikke kunne bare tage en ting ud, og så forklare det. Vi blev inviteret fra Horsens Museum til at komme og lave en udstilling. Og det gjorde vi. Vi skulle komme, den store kasse kom derhen, og vi pakkede det ud, og vi hængte det op. Og det var en stor fryd for os at se pludselig igen, hvad det var, vi havde gjort. Hvad vi havde sine notater
af musik, og jeg havde altså alle disse, det væltede det ud med farver og broderier og krukker, det stillede vi op, og jeg tror vi ganske bestemt, vi var de første, der lavede en rumænsk udstilling i Danmark. Men vi blev færdige i Rumænien og tog hjem til København, hvor vi skulle sætte rigtig bo, for vi var bare blevet gift dernede, men vi havde ikke noget bosted. Og det ville vi så have i København. Og der opdagede jeg noget mærkeligt noget, at der også var en virkelig levende folkemusik i Danmark. Jeg gik rundt på gaden, vi boede på Østerbro i et værelse, og så hørte jeg dem råbe med sild og blomkål og frugt og grøntsager overhovedet. Og jeg tænkte, det var egentlig underligt, det var egentlig sjovt at skrive det ned. Nu var jeg så vant til at skrive alt ned, hvad jeg hørte. Ligegyldigt hvad, så skrev jeg ned. Og det fortsatte jeg så med et stykke tid. Og da jeg skrev 20-30 stykker ned, så syntes jeg, det var egentlig underligt bare at gøre det sådan. Hvorfor ikke gøre det mere systematisk? Og så begyndte jeg virkelig systematisk at samle ind. Og det skete fra 1935 til 1940 til krigen. Der holdt den faktisk mere eller mindre op. Og der samlede jeg så 200-300 gaderåb fra København, og ligeledes 200-300, eller knap nok måske, godt og vel 100 fra provinsen, forskellige byer på Sjælland og på Fyn og Jylland især Østjylland. Sig det gøb, skal sige det godt. Skal sige det godt. Skrub, skrub, her står levende saltvandsål, saltvandsål, her. Og det var et af mit arbejde. Jeg skrev det og gjorde det faktisk færdigt, undtagen jeg manglede en stor slutning. Og så lagde jeg til side, så kom krigen, og jeg lagde det helt til side, fordi jeg havde ikke rigtig tid til det, synes jeg. Og jeg var så optaget af at skrive musik selv, så jeg helt næsten glemte det. Jeg blev husket på det en gang imellem min kone, der sagde, gør det nu færdigt, gør det nu færdigt. Kan du huske. Men der gik mange år, og først nu her for nogle ganske få år siden, lavede jeg den slutning på bogen, og så sendte den ind til Folkemusiksamlingen, mindesamlingen, hvor Svend Nielsen straks sagde, at det må vi udgive, og det blev vi enige om, og så blev den udgivet sidste år.
Og mens vagnen, vi var begge to deroppe i bjergene, så fotograferede jeg ham hver gang, når han talte med disse folk, og når de sang og spillede for ham. For mig var det altså ganske naturligt også at fotografere, så at tage disse billeder med mig, hvordan disse folk har været, og hvordan de har set ud. Men så kom noget, der tog mig ganske gevaldigt. Jeg kommer her fra bjergene, og jeg er vant til is og kulde og alt det dejlige. Og så i vores nærhed ligger her en stor sø. Og denne sø, når endelig engang er en rigtig god og hård vinter, så fryser den sø helt. Altså den er 13 kilometer og fryser helt. Så er det meget spændende, så tager jeg mit apparat på min ryg og går gennem det stykke land, vi har her nede til Arresøen. Og der må jeg altså se, hvad er det? Det er så fantastisk. Vinteren er en fantastisk ting. Vi siger altid sammen, sommeren er det bedste vi har. Ja, sommeren er det farver i. Der er det salatgrøn, der er det tomatrød og alt det der. Men de fine og fornemme farver, de kommer om vinteren frem. Og det fascinerer mig meget. Is og tø og Arresø, det blev sådan en enhed for mig. Når jeg kom derned, og det var frost, så måtte jeg først en gang tage mit apparat på min ryg, og disse her siv, det måtte jeg igennem. Kom jeg igennem, så kunne jeg lægge mig ned, så gled jeg ud, følte mig som en sæl. Jeg gled ud på den blanke flade, og hvad Arresøen viste mig, hvad Arresøen lærte mig, og det var en stor rigdom, en vinterrigdom, et vintereventyr, noget det gav mig kolossalt meget. Jeg må måske sige noget mere end sommeren. For der var noget, som man ikke har set, noget man intensivt har oplevet. Og ofte blev jeg spurgt, Meta, er du ikke bange, når du er derude, at det går en gang, altså pludselig, søen brister jeg ofte. Jeg måtte sige nej, jeg er ikke bange. For søen, naturen siger jo selv, for vi har balsampopper i nærheden, og når de er dufter, så ved jeg, så er der fugtighed, så går man ikke ud, så er man forsigtig. Og Arresøen har en stemme, den har som et stort dyr, så en så ved jeg, så kan jeg tage ud, når den stemmen er rolig og langsom. Når den begynder at sige så skal jeg tage ind. Altså, den stemme, som Arresøen har, det er is, det er luft, det er vand. Og det tryk, det giver en stemme, det giver altså en tone. Og for mig var det altså et Arresøens stemme. Når han ånder langsomt, så kan jeg trygt være derude. Begynder den at ånde hurtigere, så kan det med pludselig en kæmpemæssig eksplosion kan briste, og så hvis jeg står derude, så er der ingen meter mere. Men nu ved jeg, hvordan det er at tage derud, og så håber jeg ikke, det sker mig noget.
kom herhen og så, hvordan det så ud dengang, så ville vi blive meget forbavset. For her var ikke et eneste træ. Det var bakker op og ned. Men bakker, som en lille smule minder mig om mit eget land. Der var altså store bakker, ikke sandt? Men her var det var ikke fladt. Det var inciterende at komme og se det her op og ned og op og ned. Men det var flyvesandt. Kunne jo ikke gro noget her. Og ja, det korn eller hvad man har haft her, det var ikke særlig godt. Så vi tænkte på, her må vi plante noget andet. Det andet, hvad kan man plante i Sansen? For her blæste det, om foråret var det faktisk temmelig farligt. At komme her, der var det fra den anden side af søen, kom bakkesandet, kom sandet og mulden flyvende herover til os, og lavede det endnu højere fordybning og forhøjninger, ikke sandt? Altså, vi tog det til os og sagde, her må det ske noget andet, og her planter vi gran, her planter vi stedsegrønne, og vi håber, at det stedsegrønne kan gro her. Ja, og holde modvinden, for vores store fjende var blæsten. Der var en fuldstændig blæst over det hele her. Ligegyldigt hvor stille det var, så stod der blæst ind gennem de fordybninger, vi har i landskabet. Så det var en stor idé, det var at lave et læhegn af græn. Og det gjorde vi altså så. Og læhegn voksede til, og desværre så tog vi det ikke ned igen halvvejs. Skulle være til hver anden træ ned. Det nændede vi ikke. Min kone kunne ikke nænde, jeg kunne heller ikke selv, men vi burde have gjort det. Men så plantede vi læhegn længere ind, efterhånden finere og finere planter. Og det sidste, sådan, når vi kom op i 7.000-8.000 træer, så koncentrerede vi os om specielle planter. Specielle, ikke bare de stedsegrønne, men også andre, også løvfældende træer, selvom det giver forfærdeligt arbejde om efteråret, når man skal sætte bladene sammen. For det er jo ikke små områder, vi har her. Så der er læst på læst, vi må køre væk og kompostere. Jeg har også brugt direkte folkemusik nogle få gange. Jeg har for eksempel brugt nogle romanske danse, lavet en lille klaversuite ud af dem. Og jeg har brugt en budget, det vil sige en begravelsessang. Det har jeg brugt i klaverværk, jeg har lavet, der hedder Suono da Bardo. Og
en enkelt tillæmpning til japansk musik har jeg i nogle sange med japanske tekster. Det er jo ganske naturligt så. Men ellers har jeg ikke brugt direkte folkmusik, som andre har gjort. Jeg mener, det har betydet umådeligt meget. Jeg mener ikke så meget det pittoreske, det smukke, æstetiske folkemusikken direkte, men det, at folkemusikken rammer noget helt dybt ned i mennesket. At det kommer fra noget, der er dybt i mennesket. Folkemusikken er jo emotionel. Der er ikke meget intellektuelt i den, andet end den måde at skulle spille på. Der kan være en virtuos dygtighed hos folkemusikere. Det er i orden, men det er ikke det, der interesserer mig. Det, der interesserer mig, er, hvad er grunden, hvad er basis i folkemusikken. Og det samme gælder naturligvis også som komponist. Jeg har stor interesse for folkemusikken som komponist. Som videnskabsmand er jeg virkelig interesseret i det, men det har jeg for længst lagt væk, fordi jeg måtte koncentrere mig om at skrive musik selv. Men jeg ser det ligesom en Haydn og en Mozart og Tchaikovsky og Dvorak. For dem er folkemusikken noget basalt, og for mig er det ligeledes noget basalt. Det er ikke det tekniske i folkemusikken, for det spiller ingen rolle af betydning. Derimod det er det emotionelle, det der er nær ved det jordnære i folkemusikken. Det er hjertenære, kan jeg næsten sige, i folkemusikken. Det er det, der spiller rolle for mig. Og det må i al musik, mener jeg, være til stede på en eller anden måde. Ellers bliver musik blot tankespind. Og det har i grunden ikke interesse, bortset fra en ganske kort tid. Det synes jeg er det, folkemusikken har lært mig.